Var lige fra hjemmesiden. Ja. Hej, min dreng. Har du ikke snart brugt det hele? Nej. Hvor er de der rullende politifolk henne? Er de nede bagved? Er de nede bagved? Jeg tror lige, jeg prøver at... Hvad folk kører forbi. Man hat, vor allem, aber ich glaube, nicht so viel Ausgabe, also man hat viel.
glæde dig med det, så bliver det DJ for ellers snart. Jag tar det med upp här. Men det är så. Jo, men jag...
Og du har en god røv, Geo. Thank you.
til Malmø, og så kører jeg hentet af Michael, kæreste. Ja, ja, og så kører jeg over på det sidste vej.